Her er farmor. Og her er Lea. Farmor elsker at have det sjovt at tegne og male, og selvfølgelig hendes kaffe. Men mest af alt elsker farmor hele hendes familie. Når Lea er hos farmor, elsker de at lege sammen. De elsker også at hygge sammen, for eksempel i sofaen med en god film. Og de elsker, når de kan tegne og male sammen. Farmor er også rigtig god at snakke med om alt det, Lea oplever. På det seneste har Lea dog lagt mærke til noget. Det er som om farmor ikke kan huske så godt mere. Når farmor køber ind, kan hun helt glemme, hvad hun skulle have. Når farmor taler, kan hun ikke altid huske de ord, hun ville sige. Og nogle gange bliver farmor rigtig ked af det. Derfor tog Leas faster farmor med på hospitalet. Her blev farmor lagt ind i en maskine, der tog billeder af hendes hjerne og krop. Lægen fortalte, at farmor har en sygdom, der hedder Alzheimers. En sygdom, der sidder i hjernen og kan drille rigtig meget. Det er en sygdom, der rammer gamle mennesker som farmor. Desværre er der ingen læger, der kan gøre farmor og de andre raske igen. Og det er meget kedeligt. Så det er sygdommen i farmors hjerne, Alzheimers, der får hende til at glemme ting som ord, tal og hvad det var, hun skulle. Det gør selvfølgelig farmor ked af det, men heldigvis er farmor ikke alene. Hun har hele sin familie og lægerne. Der er mange ting, Lea og farmors familie ikke ved om sygdommen, og det kan være skræmmende. Farmors hjerne vil langsomt begynde at blive forvirret over flere ting, som tiden går. Det kan gøre Lea og farmor og hele familien kede af det og vrede. Derfor er det godt, at de taler om deres følelser og tanker, så de ikke føler sig alene eller forkerte. Farmor og Lea kan stadigvæk tage ud og lege og opleve sammen, men farmor får brug for flere pauser, end Lea gør. Hen ad vejen får farmor brug for hjælp til flere ting, og heldigvis er der mange, som kan hjælpe hende. På et tidspunkt skal farmor heller ikke så langt væk hjemmefra mere, og en dag vil farmor flytte ind et nyt sted, hvor hun får en masse hjælp, fordi hun hele tiden glemmer ting, og her vil Lea og familien komme og besøge hende. Men lige meget hvor forvirret eller glemsom farmors hjerne bliver, vil farmors hjerte altid elske Lea og hele familien.